Ja, så har jeg siddet med gummihandsker på siden i går, og det er en lortegave. Ingen tvivl om det. Nej, nu ved jeg hvorfor. Derfor givet mig dem for, at jeg skal se Egon Olsen-agtig doktor klar ud, til når jeg skal åbne den 13. december. Stetoskop. Talkum. Hansker. Så er jeg klar til at plyndre julegave nummer 13. Mm. Det her, det føles som en lille næse med et stort øre. Det er det ikke. Det er en kop med et billede af en snemand og en flyvende karavel. Det får mig til at tro, at der er en eller anden vanvittig keramikfabrik et sted, og tænker, først lader det den ting, det kan vi altså gøre bedre. Det her, det er endnu mere sær. Det her lige mig. Jeg synes, det er sjovt. Faktisk tror jeg, vi forvandle det her til næf julepulje. Så jeg hælder pengene over, der røg en 1 dollar seddel ud. Og så tror jeg faktisk, at jeg vil smide en 2 kroner ind for dagens gave. Jeg kan snart ikke tælle til, hvor mange penge du har i din julepulje, men det dufter af god jul. Det gør det. Du har gjort det godt. Jeg vil tillade mig at tage handskerne af, og så glæder jeg mig til at se jer alle sammen i morgen til endnu en pakkekalender. Glædelig jul! Nej, nej, nej. Det er alt for tidligt. Okay. God påske.